Den side ser vi så her, og der har vi en, det er en eller anden skærm, vi kan se her, så har vi altså også en før-pris og en nu-pris. Og det er jo det, der er interessant her, det er, at den her gamle pris, den kan vi altså ikke bruge, så den markerer jeg, og så gennemstreger jeg den heroppe med funktionen heroppe. Så nu er den gennemstreget, men der er jo indstillinger til, hvordan sådan en gennemstreng ser ud, fordi hvis den bare ser sådan ud, så er den jo sort og ret kedelig. Så jeg går igen ind i panelets menu her, og går ned og siger, jamen giv mig lige muligheder for gennemstregningsindstillingerne her. Og der dykker jeg så ned og sætter et flueben på, og det hjælper ikke så meget, når man har gennemstreget tingene her og markeret dem, så vi kan ikke rigtig se dem her. Men lad os få en lidt halvfed streg på her, så vi virkelig kan se, hvad der sker. Og så lad os ændre denne her til en rød farve. Så nu er min gennemstregning rød og sletter altså alt det andet her. Hvis man så skal være rigtig smart, ikke, så sætter man selvfølgelig, at der skal overprint på stregen. Og så hvis vi klikker OK nu, og så kigger herude, så kan vi godt se, at det ser jo meget godt ud, men jeg vil jo gerne se tingene, den her streg, teksten vil jeg gerne se igennem. Det kan vi jo så gøre. Jeg satte jo overprint på, det vil sige oppe i mit syn heroppe i vismenuen, så kan jeg sætte min overprint skærmversion til heroppe, og så kan vi lige pludselig se, at nu ser tingene noget pænere ud. Så det var en måde at bruge understregning og gennemstregning på en lidt kreativ vis.